Prøv lige at komme her op til mig. Klapper Asgeland. Du får komme hit. Tak skal du have. Du får tage næste. Får komme hit lige med. Klapper Asgeland, du får komme hit. Så er starten lige til at hænge med Bær Larsen på Amigo, og vi skal bede Naja Mølle Madsen på Per Ramba og at have kunne følge med ind til banen. Tune har i banen, du er tidligt på morgenen. Foi o único que passou para a segunda fase.